Jeg vil gerne vise, hvordan du kan lave præcis placering på din broderimaskine. Jeg vælger at vise det her på min Faf Creative Sensation. Har du en anden maskine, vil dit skærmbillede muligvis se anderledes ud, men fremgangsmåden vil være nøjagtig den samme. Jeg har fundet det broderi, jeg gerne vil brodere frem på min broderimaskine. Jeg har valgt, når det er sådan, jeg skal placere noget helt præcis, så vælger jeg som oftest at printe mønstret ud i 100% størrelse direkte fra mit 5D-program. Og så placerer jeg det nøjagtigt på stoffet der, hvor jeg gerne vil have det. Det gør det meget, meget lettere for mig at placere præcist. Jeg har fastgjort mit papirmønster til stoffet, så jeg ved, hvor det skal være henne. Nu skal jeg have fortalt maskinen, at det her det er go. At jeg vil gerne have broderet det her broderi. Når jeg har kommet ind i selve min broderifunktion, så skal jeg fortælle maskinen, at jeg vil også gerne præcis placere det. Det gør jeg hernede i sommerfuglen på min faffmaskine. Så har jeg 4 punkter her, hvor jeg kan præcis placere. Det første punkt, der placerer jeg på skærmen mit første ankerpunkt. Det andet punkt, der placerer jeg mit første ankerpunkt på stoffet. Det tredje punkt, der placerer jeg mit ankerpunkt nummer 2 på skærmen. Og det fjerde punkt, der placerer jeg mit ankerpunkt nummer 2 på stoffet. Det er smart at finde 2 ankerpunkter, der er meget genkendelige, og som ligger langt fra hinanden. Jeg har valgt, I kan muligvis se her, at jeg har sat rød cirkel omkring. Jeg har valgt, at mit første ankerpunkt skal være her. Og mit andet ankerpunkt skal være heroppe. Og det svarer til, at mit første ankerpunkt skal være her. Og mit andet ankerpunkt skal være her. Mit første ankerpunkt aktiverer jeg ved at flytte mit grønne kryds herud. For at jeg kan være bedre og kan se, hvor jeg er henad. Så tager jeg lige at forstørre lidt op. Og så placerer jeg den her lige midt i stjernen her. Sådan. Der er mit første ankerpunkt placeret på min skærm. Nu skal jeg have det her ankerpunkt placeret fysisk over på mit stof. Derfor skal jeg ned i punkt nummer 2. I punkt nummer 2 herover skal jeg have placeret mit ankerpunkt. Og der er faktisk ikke den store forskel her. Der er lige lidt, og det skal jeg lige have ændret, og det gør jeg over på mit hjul herover på skærmen. Og så kommer den og siger, at jeg har min nål for langt nede. Det er okay, jeg vil godt arbejde med min nål nede. Jeg skal nok passe på. Sådan. Nu er min nål præcis midten af stjernen. Tilsvarende den stjerne, jeg havde som første ankerpunkt. Nu hæver jeg lige nålen, inden jeg begynder at flytte videre. Og jeg zoomer ud igen, så vi kan se, hvor jeg er henne. Så skal jeg have sat mit andet ankerpunkt. Og det var herover, det skulle sættes. Så jeg skal ned i punkt nummer 3. Sådan. Og selvom min symaskine den flytter sig, min ramme flytter sig, så placerer jeg stadigvæk kun på skærmen. Jeg flytter lige derop til, og det er stadigvæk, og jeg ved godt, det kan være forvirrende, at rammen bliver ved med at flytte med sig, flytte med, men jeg placerer stadigvæk kun på skærmen, så længe jeg er i punkt nummer 3. Jeg forstørrer lige op her. Sådan, det var ret godt ramt. Jeg skal lige ind, og så skal jeg lige finde midt med den stjerne der, som bliver mit andet ankerpunkt. Nu går jeg har jeg placeret mit andet ankerpunkt på skærmen. Nu skal jeg have det placeret fysisk på mit stof, så jeg skal ned i punkt nummer 4. Og herover kan I så se, at jeg er lidt fra, så jeg skal tilbage til min skærm for at placere. Her har jeg kun mulighed for at køre til højre og venstre. Jeg har ingen mulighed for at køre op og ned, og det er fordi, at jeg drejer omkring det tidligere ankerpunkt. Og jeg kan aldrig huske, om jeg skal til den ene eller den anden side, men det kan jeg ret hurtigt se. Det var rigtigt, det her. Og I kan se, hvordan
hvis man kører den her rigtig langt rundt, så kan man faktisk... Oh, jeg prøver lige at zoome ud, så kan jeg se her, hvordan mit ramme, mit billede, det drejer rundt om mit ankerpunkt hernede. Jeg mangler lige lidt nu, før jeg kommer op til noget cirkel. Teste. Det var ret godt ramt. Det får jeg vist ikke ret meget bedre. Nu har jeg mit første ankerpunkt på skærmen. Jeg har mit første ankerpunkt på stoffet. Jeg har mit andet ankerpunkt på skærmen. Og jeg har mit andet ankerpunkt på stoffet. Når de fire ting har været igennem, jeg har gennemgået de fire ting, så er det vigtigt, at jeg husker at sige OK. Hvis jeg ikke husker at sige OK, så får jeg ikke gemt mine ændringer. Jeg håber, at den video har hjulpet jer med at bruge jeres præcise placering. Rigtig god fornøjelse.